Ja. Velkommen til den her video. I dag vi ramt offroad grinden på Talarium. Og PM-lorten. Nej, den er sgu da fint at snakke om. Ja, den har lige fået nye topstykker og tændrør, fordi... Nej, måske vi skulle tage din handske på. Hvor er nummerpladen? Hvor nu? Har du tabt nummerpladen? Jeg har tabt nummerpladen. God start. Der er også et hul der. Find lige min nummerplade. Jeg finder din nummerplade. For helvede, Bobby! Skide god start. Tjekker først lige herinde. Fordi det var her, hvor vi kørte. Lille rute. Bare lige derhen, hvor vi var. Og så skulle vi lige have telefonen tændt. Så var vi bare lede efter en gul nummerplade. Den kan jeg ikke finde. Hvor fanden er den henne? Nej! Han sagde, den var nede i skoven. Hvad? Han sagde, den var nede i skoven. Sagde han det? Ja, der var en, der kom og løb og sagde, den var der. Nå. Jamen fedt. Hvilken skov? Det er bare nede i der, men det finder der. Okay. Så kan vi lige hernede et smut. Det er en Talaria MX-5 med 56 tands bagtandhjul. Og så har den fået semi-super-motordæk på. Altså den kan være derinde, eller så kan den ikke være der. Vi tager den hernede fra. Hvis jeg går forbi den, og I har set det, så er det fandme pinligt. Stå her, vi kører det. Rundt i cirkler. Rundt i cirkler. Men hvad hvis han tabte den helt ned? Der er alle bumpene. Fuck, der er langt noget så. Hvis den ikke ligger her, så kører vi dernede. Det var også det ene tidspunkt, hvor han kørte bag ved mig. Den ligger længere nede. Hernede, kom. Shit, man, så ligger han her på vejen. Et sted, du skal bare holde øjnene og ørerne åbent. Små piger og små børn. Du må være her nu, ikke? Så han kørt bag mig. Der er både små piger og små børn. Det var her min bedste udbevære, hvis den var faldet af. Her noget. Fordi her kan vi op ad, der var fandme mange bum. Hvor fanden er den? Jo, simpelthen der. Skal du have, skat? Hvad? Skal den i sædekassen? Altså nede i skoven, det er fandme dårligt sagt. Men altså sødt alligevel. Skide godt, Egon. Nu skal vi ud og køre. Det er nemlig rigtigt. Nu kan vi lave en ordentlig intro. Jeg var lige ved at sige, skal vi ikke have den der ting, du har på nummerpladen, på min nummerplade, som jeg ikke kan se det i videoen? Så? Nå. Du kan se, så har jeg heller ikke så meget strøm, og jeg må køre i 2 timer, fordi jeg har straffet. Du kan se, så er lille Claus Emil langt væk. Eller som man siger, hemmelig mand, 1, 2, 3, 4. Claus, du kører derud.
håber ikke, den her køretur, den bliver for bombi-lumpi. Men nu må vi bare krydse fingre. Jeg ved mange flere ting, der får lavet hans PMX. Fordi det der, det var allerede anden ting. Hans frontskål og hans nummerplade. Den var ikke på taget, den var faldet af på offroad-køreturen. Jeg tænker, du får æren og kan forrest. Du får æren og kan forrest. Jeg ville ønske, at vores lyd var lidt bedre, men der er simpelthen ingen, der har en mikrofon i hjelm, og det bliver filmet på en iPhone 14. Det må I lige leve med. BMX'en den kæmper op ad de stejle marker. Vi er 2 tidligere mountainbike-kører, så vi har lidt styr på det. Det er trods alt også på mountainbike-banerne. Vi kører. Så jeg ikke håbe, de lokale bliver for sure. Det havde jeg i hvert fald lavet, da jeg kørte andet. Så længe vi ikke ødelægger noget, så er det penge her, det er fint. Det bliver spændende at se, hvordan den der PMX håndterer de hop der er lige derovre. Det vil jeg glæde mig til at se med mine øjne. Der var du. Jeg holder lige en smule afstand her, for det kan godt blive crazy det her. Nej, jeg tager den her! Der var sgu lige en pikbus, jeg lige skulle undgå. Kan den tage markerne? Kan den tage markerne? Den gør det, skisme! Den kunne tage markerne! Den kunne tage markerne! Ja, din! Det er fandme tæt det her. Vi flyver gennem de ruter her, som Rudolf gør med sin slæde. Så får han taget sig op. Nej, det gør han ikke. Dog ikke. Han tager hoppet der kommer. Wuppa! Fedt, mand! Det er hårdt til armene. Ja, det er det. Så det var første bane. Første rute. Børneruten gennemført. Skal vi tage de længere baner? Jeg har strøm til det. Hvad? Vi tager den der dernede. Jo. Jeg skal lige have en pause, tror jeg. Fandme. Ja, det er sgu lidt hårdt til armene. Men det burde du da også vide, for vi kommer om, ikke? Min nummerplade, den er stadig her. Ja, den gemmer vi. Man må faktisk ikke køre hernede i skoven. Det er et topstykke. Ja, kan du lige komme hen og vise den til kameraet? Topstykke? Ja. Det var det topstykke, vi fik udskiftet, og som I kan se, så er der simpelthen hul hele vejen igennem, og der er stadigvæk en tændrør i. Har du resten? Den simpelthen gevinder, den knækkede bare ned i, for der var nogen, der har været idiot og stramt den helvedes til. Ja,
Der har vi resten, som I kan se, så burde den gerne sidde lige der. Og nu er der kommet en ny topstik på og tænder. Så. Det er bare fint. Den havde egentlig spist i dag. Nej, den var kørt død uden for mit hus. Han vækkede mig. Men sådan er det jo. Tror jeg kan få den her på noget hjul? Det tror jeg heller ikke, du kan. Ikke med den lorte måde, den gør på. Jeg skal lige have løven med på PMX'en. Og vi får. Han har intet på mig. Og der er en, vi lige har kørt blandt andet. Jeg tænker bare, at vi kører i Ego, fordi der er ikke brug for at køre vildt stærkt herinde, eller hurtige accelerationer. Det sparer på strømmen, og alligevel ikke har så meget. Så kører vi anden. Jeg mener, den her rute, den er enten 5 eller 7 km. Den grønne, den er 5, og den blå, den er 7. Nu ser vi, hvordan den her rute kommer til at gå. Shit, mand. Det er lidt svært at håndtere det her. Hvad har han fået fart på? Vi kører alligevel, den der styrmø passer ikke, og skulle ud 5, så vi kører alligevel sådan næsten 40 herinde i zone 35. Jeg ved ikke, om vi kan se speedometer om kameraet fra langt ned, men vi kan se der. Lidt. For fanden, mand. Der blev der sprayet ham. Den her tror jeg kan komme på. Den er meget tæt. Klaus! Det var hele Kickstarter-skjold, der flækkede ned i jorden der. Det er lidt for sjovt noget. For satan. Jeg går rundt hernede. Kæmpe pop. Nej, det var bare det Kickstarter-skjold, der smækkede ned i rodet. Var det? Ja. Det lød fandme som et dæk, der plukkede. Nej, det var bare et Kickstarter-skjold. Jeg så det. Ja, det er fint det der. Tjek under Kickstarter-skjoldet. Tjek under Kickstarter-skjoldet. Knækket? Er den knækket? Nej, er den? Det ved jeg sgu da ikke. Nope. Det ser helt fint ud. Det tænker jeg da bare, vi kører igen. Ja. Okay.
Først hug løven.